dig selv, ikke? Jo. Honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, I got what you need. Under the night sky, I want your eyes all on me. Don't tell me lies now, I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Can you feel me? Can you handle it? Right? Do you want it? Don't put your love on hold. I can't take it anymore. Put your love on me now. Trust me and you will see. Honey, I got what you want. Honey, I got what you need. Honey, I got what you want. Honey, I got what you need. Give me your love, no holding back, no. We could take it to Hold the da op, det var stars lang where tid you i dag. wanna go. Junior. The things that we can do, don't need to prove you know. Honey, I got what you want. Yeah, under the night sky, I want your eyes all on me. Don't tell me no lies, I always get mine. Så er vi tilbage til Strik og Snak igen her efter en kort julepause, og så er det vel på plads at sige godt nytår til alle. Vi er klar her med 2025. Dorte er også klar, og det er sådan set hende, vi lægger over til først her. Og værsgo og velkommen tilbage til Dorte. 20. Og Dorte og Einars univers, det handler jo om det her med at leve sin drøm, få ryddet op i sin rygsæk, ændre på sine programmeringer, manifestere og i det hele taget at udvikle på livet. Og for snart 7,5 år siden, så flyttede jeg jo til Spanien, helt ned til Solkysten, og det har jeg faktisk skrevet en bog om. Og det har jeg gjort sammen med Tanja, som vi har inviteret med i aften. Og vi kan lige se, vi har bogen her. Og hej Tanja. Hej. Tak fordi I var med. Ja, jeg tænker, at det kunne være en super god idé, at vi lige vender tankerne bag bogen. Men allerførst, kunne du så ikke sådan lige kort sige lidt omkring dig selv? Hvor kommer du fra? Hvorfor havde du den her drøm og sådan noget? Jamen, mit navn det er Tanja, og jeg er 36 år. Jeg flyttede også til Spanien for 7 år siden og kommer oprindeligt fra Sønderjylland. Og drømmen om at flytte til udlandet har egentlig været der i en del år forinden. Jeg synes, det er spændende at prøve noget nyt og komme ud og opleve forskellige ting og nye kulturer. Nu bor jeg i en lille bjerglandsby her i Spanien med min mand og min søn, og har fået etableret et okay liv, som vi er meget glade for. Ja, dejligt. Ja. Men når vi nu skrev denne her bog, så handler det jo i bund og grund om, at vi meget ofte bliver spurgt omkring det her med, hvordan turer du? Hvad var det, der gjorde, at du tog springet? Hvorfor var det lige Spanien? Alle de her sådan spørgsmål, som man tænker, når man ligesom sidder hjemme i sofaen og måske gerne vil og ikke rigtig tør. Hvorfor var det lige præcis Spanien, du valgte? Altså for mig var det meget tilfældigt, at det blev Spanien. Jeg drømte egentlig om at skulle enten til Dubai eller Thailand dengang, men det var svært i forhold til et job at få det hele til lige at hænge sammen. Og så da jeg var inde og søge job på nettet, der kom jobbet op her i Spanien, og det gik rimelig hurtigt egentlig, efter jeg ansøgte og blev ringet op, og
og fik jobbet, hvor vi aftalte, at jeg kunne starte 3 måneder efter, og derfra tog det egentlig bare fart. Så at det blev Spanien var meget tilfældigt. Jeg havde egentlig aldrig været i Spanien før, så alt det blev egentlig alligevel på hovedet der. Ja. Nå, super spændende. Men sig mig engang, der er jo også noget reaktion i ens bagland, altså ens familie, ens venner og alt det der. Man skal jo ligesom, og det er vi jo også inde omkring i bogen, alt det der, vi ligesom tog fat i, inden vi tog afsted. Men hvis vi sådan skal prøve at give et lille opsummering af, hvad er det med denne her bog? Kunne du så måske komme med lidt omkring, altså, hvordan var det lige at komme afsted? Hvordan var det lige at komme ud over kanten, ud over grænsen? Altså for mig var det spændende, og jeg glædede mig helt vildt til det. I og med, at jeg har snakket om det så længe, også over for familien, men de har aldrig troet på, at det ville ske, fordi hver gang jeg snakkede om det, så lød det bare som en drømme. Så det var altid den der, ja, det er godt med dig, du kommer aldrig afsted. Men da det så den blev virkelig, så var det sådan mere, ej, er du nu sikker på, at du har et arbejde? Er du nu sikker på, at det er noget til dig, når du kommer ned? Og har du styr på din kontrakt? Og alle de her bekymringer, kom op ved dem. Men jeg var egentlig ikke berørt af dem overhovedet, for jeg tænkte, det skal jo nok gå. Og jeg har ikke smækket nogen døre hjemme, så jeg kan jo altid komme tilbage, hvis ikke det lykkes. Ja. Så på den måde var det egentlig ikke. Og så alligevel, da vi så skulle til afsted, og skulle vi holde den her afskedsdag med de nærmeste, det blev det alligevel i virkelighed, at man så ligesom tog afsted. Og det ville ikke, det skulle være som en afsked, for vi ville jo se hinanden igen. Men jeg vidste jo ikke, hvornår. For jeg havde ikke nogen data på, hvornår jeg præcis kom til at se dem igen, eller hvornår jeg kom hjem. Så det var selvfølgelig rimelig nervepirrende lige der. Men altså, no risk, no fun. Ja, exactly. Så man er nødt til også at have til stede. Ja, lige præcis. Og jeg tror også, i hvert fald for mit vedkommende, der blev det mere og mere, der kom mere og mere fokus på det. Så jeg tænkte sådan set ikke så meget på sådan nogle ting. Og nu siger du, I havde afskedsfest og sagde farvel, og kan man sige, jeg tog bare mine kufferter, og så rejste jeg. Og jeg kan slet ikke huske, hvad jeg tænkte i det der. Men det, der jo er lidt sjovt, er jo, at når man så flytter til Spanien, så skal vi jo have fat i et NIE-nummer, og det er jo faktisk der, hvor vi to så møder hinanden. Og det synes jeg jo er en lidt sjov historie, at vi rent faktisk mødte hinanden på en politistation. Ja. Sammen lige siden. Ja, lige præcis, og lavet så mange ting sammen, ud over så at skrive denne her bog. Men vi har jo også nogle oplevelser af det her med at skulle melde os ind i samfundet, og det er jo ikke helt som i Danmark, for der er jo ikke rigtig nogen systemer, der hænger sammen dernede. Nej. Så, men jeg tænker, at vi skal plukke nogle enheder ud, og det jeg faktisk har tænkt, der kunne være godt at tale lidt om, det er det her med at finde lejlighed, fordi det kan jeg høre, at det er nogle af de spørgsmål, som jeg stadigvæk får flest af lige i øjeblikket. Det er, jamen, hvordan finder jeg noget at bo i? Hvad gjorde du, da du flyttede? Jeg var faktisk først og fremmest på nettet, hvor jeg så stussede over den her app, som hed Idealista, hvor jeg var inde. Og den har jeg både gode og dårlige oplevelser med. Sagen er den, tror jeg, at mange ejendomsmæglere hernede, de har nok at lave, eller gider ikke de her kortvarige udlejninger. Så mange svarer ikke derinde. Jeg var så meget heldig, at det var en privatperson her, som jeg søgte på, og hun svarede, og kom ind og se den 2 dage efter, og om lørdagen kunne jeg flytte ind. Så det gik rimelig hurtigt med den. Det fungerede bare. Men man hører jo også om så mange andre, som jeg selv har prøvet også senere hen, at du kan skrive, og de svarer ikke. Men jeg vil sige umiddelbart, skal man finde noget, så er det bare den nemmeste vej. Det er Idealista, eller der er også en app mere, nu kan jeg ikke lide Fotocasa, tror jeg, den hedder. Nå, den kender jeg slet ikke. Nej, som man kan bruge. Og ellers er det jo, har man et netværk, er det selvfølgelig meget nemmere, når man først er kommet herned, så er der nogen, der kender nogen, og nogen, der kender nogen. Men altså... Ja. Idealista, tænker jeg, er et ret godt sted at starte, faktisk. Hvor man... Altså, jeg gjorde jo det, at jeg brugte Airbnb til at starte med. Ja, det er rigtigt. Og så efterhånden, som vi så lærte flere og flere at kende, så har jeg faktisk fået fat i flere lejligheder, fordi jeg kendte nogen, der kendte nogen, der kendte nogen, kan man sige. Ja, præcis. Og så er der jo også denne her mulighed at spørge ind i nogle af Facebook-grupperne, altså for eksempel, hvad hedder den, Danskere på Solkysten, tror jeg er den mest aktive, ikke?
Jo. Og der er jo rigtig mange. Men der er også sket meget på lejlighedsmarkedet, efter vi flyttede, fordi det var nok nemmere, da vi flyttede derned, end det er nu, tænker jeg. Jeg tænker, det var nemmere, og der var mere ledigt, og plus det var billigere. Ja, Dengang, da jeg så flyttede, var jeg slet ikke bekendt med alle de her Facebook-grupper. Altså, det er jo først bagefter, man tænkte, høj, der er en gruppe for det, der er en gruppe for det. Og jeg ja, var slet ikke inde i de baner, nej, tankemæssigt, at det nej, overhovedet var en mulighed. Så jeg tænker, har man kendskab til de grupper, allerede inden man flytter, så har man jo en kæmpe fordel. Og et ja, kæmpe netværk allerede med folk, som ligesom er bosat hernede. ja, Det så igen, præcis. jeg tror, det er, at leger man den vej ind igennem, og man leger ved andre danskere, så er prisen nok også bare, det er dyrere kontra, hvis man Ja, kommer ud og leger ved de lokale. ja. Jeg tror, det Og, har lidt at sige. og det er rigtigt, at der er sket rigtig, rigtig meget med priserne, særligt efter corona, synes jeg. Ja, lige præcis. Og så er det også sådan lige i øjeblikket, at der er ekstremt mange single kvinder, der flytter til kysten. Altså, så de der lidt mindre lejligheder, de bliver jo hurtigt, altså så mange, procentvis mange små lejligheder til en god pris findes der jo ikke. Altså, Nej, nej. og så skal man, ja, det ved jeg ikke, om der er nogen, der tænker, at det kunne være en idé at leje et større hus og bo nogle stykker sammen, det ved jeg ikke. Jeg er meget glad for min lille lejlighed. Ja. Ja. Men det fører mig lidt hen til det her med penge, fordi at det synes jeg jo, at det er noget af det. Vi har jo sagt goddag og farvel til rigtig mange mennesker på Solkysten. Ja. Rigtig mange danskere, men også andre nationaliteter, ikke? Og en del rejser jo hjem, fordi det der med pengene ikke rigtig går. Og der må jeg jo nok sige, der har vi to jo en del erfaring, vi godt kunne dele lidt ud af, ikke? Jo. Og det gør vi også i bogen. Det gør vi også, for vi er faktisk inde omkring at skrive om det, ikke? Men det her med at komme ned med vores forbrugsvaner fra Skandinavien, måske du kunne sætte et par ord på det? Ja, det vil jeg i hvert fald sige, det hænger ikke sammen. Så har man i sinde at flytte, så skal man virkelig overveje at gøre op med sig selv, hvad det er, man vil, og hvad er ens behov, og altså, hvordan kan man leve et liv? Fordi at hernede, livet hernede er jo langt fra som i Skandinavien, i hvert fald lønmæssigt. Så hvis man påtænker sig at flytte herned og få et job hernede, så alt er muligt, men man skal bare være indstillet på, at man har langt mindre udbetalt, og det er ikke fordi, at selvfølgelig er tingene billigere hernede, hvis man kommer herned med en dansk løn, og kan man opretholde den dansk løn og bibeholde sit danske job, og så bare arbejde remote, så er det jo luksus. Altså, så er det så er jo det luksus. Ja. absolut det, man skal gøre. Men at flytte herned og leve et liv med et job hernede, skal man være indstillet på, at man er nødt til at lave sine forbrugsvaner om, for ellers kan det slet ikke hænge sammen. Medmindre man har en fantastisk opsparing, som man selvfølgelig også kan være heldig at have. Men det er også nogle ting, man skal have med i mente, og det er netop det, vi ser mange knække nakken på, og er nødt til at flytte hjem igen til Danmark. Fordi at de kommer herned med deres forbrugsvaner, og dem fortsætter de, på trods af, at de måske ikke har en opsparing, eller kommer ud på arbejdsmarkedet hernede, og tror, at de kan leve som konger, fordi at det er jo billigere hernede, men når du har en spansk løn, så er det bare ikke billigere, og så er man bare nødt til at overveje, hvad det er, man bruger sine penge på. Ligesom man skulle i Danmark, hvis man har et almindeligt job der. Ja, lige præcis. Og der kan man sige, at købsværdien er jo den samme. Altså det skulle den jo gerne være, kan man sige. Vi er jo i Europa, ikke? Så det kan godt være, at det koster en tredjedel, men lønnen er sgu også... Jeg ved ikke, om den helt er en tredjedel. Nu er grundlønnen jo steget en del siden, at vi flyttede ned. Altså jeg kan huske, jeg mener, at jeg startede med at få 1150 kroner udbetalt om måneden. Ja. Nej, 1150 euro for pokker da. Selvfølgelig. Ja, man skal lige adskille det der. Altså. Man skal også lige lære, at 1 euro, det rent faktisk er 7,5 ish. Ja. Og det kan også godt snyde lidt tankegangen lige i starten. Og det ser billigt ud, 1 euro, yes. Men realiteten er så måske noget andet alligevel. Ja, lige præcis, fordi den er så også ud af en mindre sum, ikke? Altså, ja. Og mindstelønnen, kan man sige, er selvfølgelig steget lidt, men alle ting er altså også steget markant hernede de seneste 7 år, siden vi er kommet. Ja, det skal jeg da lige love for. Og jeg oplever også fødevarene er steget. Ja, og det er de også helt vildt. Helt vildt. Og igen, den anden ting er, at når man flytter herned, vi har heller ikke samme hjælp og samme bagland her i Spanien, som vi har vant til i Danmark, som man lige er arbejdsløs. Selvfølgelig kan du, hvis du har haft et job på en rigtig
kontrakt, så har du nogle muligheder der i forhold til at få noget paro, som de kalder det, ligesom man kalder fra A-kassen hjemme. Mm. Men det er jo igen, det beløb, man får, er jo igen langt mindre, end hvad man er vant til, så man skal jo klare sig for meget, meget let. Så man har Ja. ikke den samme hjælp, man er bare mere på egen. Alle er velkomne, som vi altid siger i Spanien, Ja, men du ja, skal bare klare det selv. ja, Altså, ja. Og det kan jeg jo sådan set godt rigtig med denne her med, skal der flere indvandrere ind og sådan noget, fordi de ryger ind i et dansk system, og ja. det skal vi nok slet ikke ind på her. Nej, Men nok ikke. nej, men fordi det gør jo også, at danskerne så betaler mere skat, fordi jamen, så skal man hjælpe nogle flere, ikke? Jo. Men i Spanien, der skal man klare sig selv. Og Ja. man kan jo flytte ned og få job, som vi gjorde, men man kan jo også godt flytte ned på anden vis. Men så skal man faktisk dokumentere, at man er selvforsørgende, og at man har en sundhedsforsikring, ikke? Så Jo. der er rigtig mange, og nu blev jeg lige præcis i lørdags igen spurgt om, nej det var søndag, det er også lige meget, om det her, jamen kan man leve for en førtidspension i Spanien? Så siger jeg, det kan du da sagtens gøre. Det er jo ikke noget problem, og det er jo det er jo legalt i dag, så man kan jo bare melde udflytning af Danmark, og så skal man jo sikre sig at have de rigtige papirer i orden. Tag lige en advokat med ind over det, ikke? Ja. Men ja, men det kan man jo godt gøre. Ja. Muligheden er der. Ja. Men festen er også blevet lidt mindre, fordi alting er steget i Spanien, og huslejen også er steget, kan man sige. Men jeg synes jo, man skal gå efter det. Altså, Hvis man drømmer om det lidt altså realistisk og er lidt forudsigende, kan man sige, så man ikke bare tænker, det hele bare er en fest, nu satser vi bare alt. Altså man kan også godt bare lige være lidt logisk tænke nogle gange, så skal det hele nok gå. Altså, alle kan gøre det, hvis de virkelig vil. Det er bare om at træffe de rigtige beslutninger for en selv, så man ikke bare tænker, jeg skal herned, så skal jeg pludselig have et hus, og jeg skal have en pool, og alle de ting, man ikke har i Danmark. Drømmer man jo selvfølgelig også om at få hernede, og det kunne også være fedt, men hvis det ikke er realiteten i Danmark, så er det jo ikke sikkert nødvendigvis, det er realiteten hernede, bare fordi tingene er lidt billigere. Fordi det afhænger igen, hvilken løn man har med, ikke? Jo, lige præcis. Og der er det jo fint nok, hvis man kommer ned med et, remote job, hvor man stadigvæk får en god løn, så kan man jo godt leje et hus til 1700 euro eller 2000 euro, eller hvad ved jeg. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at dreje den lidt hen på, at nu arbejder vi jo begge to omkring det her med at søge job, og hvad er der af jobmuligheder på kysten? For der har du jo været meget modigere, end jeg har været, og meget hurtigere sprang ud som selvstændig. Altså, og det synes jeg kunne være interessant, fordi vi jo oplever rigtig mange, der rejser hjem, når enten jobbet det bliver for svært, eller for kedeligt, eller de opdager, at lønnen er for lille, eller hvad ved jeg. Men du havde det bare sådan, jeg kan sgu godt klare det her, og så fandt du nogle muligheder. Det synes jeg kunne være interessant at høre lidt om. Ja, men jeg startede på det, der dengang hed Info Nordic, som jo nu hedder, det ved du. Ja, hvad hedder det nu? Og det hedder, det kan jeg så ikke huske lige nu, det hed jo Webhelp, og så nu er det jo solgt igen til et eller andet amerikansk firma. Ja. Og dengang der startede man på den her spanske kontrakt, og man har nogle fordele, og jeg vil klart anbefale, kan man få et job, når man får en spansk kontrakt, så er det altid og første prioritet et eller andet sted, fordi at være selvstændig i Spanien er heller ikke sjov. Altså alt det koster, og man skal betale en pæn sum for at være selvstændig hver måned, og i forhold til med moms og skatter og alt det her. Men da jeg så ikke følte mig tilpas på det job længere, så søgte jeg et andet job inde i Malaga, hvor man så skulle være selvstændig. Og det betyder egentlig, at man så er autonom hernede, og jeg skal sende en faktura for de timer, jeg arbejder hos den virksomhed. Og det fungerer jo alt sammen også fint, men igen så er man ude i, at man skal betale for, det hedder Seguridad Social, og det er jo ligesom for at kunne få, for at give til pension senere, og til sygehusvæsenet og sådan noget, ikke? Og sygehusvæsenet, ja, alle de, hvad hedder det? Det er jo sundhedssektoren, der får sin egen skat, og så får resten af samfundet køre sig i nogle andre budgetter. Ja, lige præcis. Og derudover så er det vigtigt at have en revisor, som kan hjælpe en med alle de her fakturer, man skal sende ind, og alt, hvad du kan trække fra. Og så der er udgifter på den måde. Så tjener man kun de her 1.500 euro om måneden.
så får du egentlig ikke meget ud af at være selvstændig. Er du nødsaget til det, så er det jo fint, men du skal faktisk op og tjene, jeg vil i hvert fald sige 2.500-3.000 euro, for at det er sjovt at være selvstændig, for Præcis. Ja. at have noget ud af det. Ja. Men muligheden er der. Jeg har været det lige siden faktisk. Jeg er 3 måneder havde jeg kontrakt, og jeg har egentlig ikke haft kontrakt siden. Så det kan sagtens lade sig gøre, men Ja. Ja. det er bare nogle andre ting, man skal være opmærksom på, og der vil jeg helt klart råde til, at man tager en revisor. Ja. Men hvad er det så for nogle typer af jobs, du har haft? Jamen, det har jo også været telemarketing-jobs, kundeservice og inden for marketing, og så har jeg haft et job, hvor jeg har hjulpet med at få kunder ind til hjemmesider og kundeservice i den del af branchen, og følge op på dem, og der opgaver, der skulle laves, og ja, der er jo i princippet tænker jeg, der er mere at gribe fat i, end man egentlig regner med, når man sidder hjemme i Danmark. Ja. Da jeg var i Danmark, anede jeg ikke noget om alle de her jobs og remote jobs, og når man er i Spanien, er det jo meget naturligt egentlig, at man kan arbejde hjemmefra, og man kan få et job, hvor du ikke nødvendigvis behøver at møde ind på kontoret. Det er jo først kommet til Danmark efter corona, kan man sige. Ja. Men det har jo egentlig været meget naturligt hernede at få de her jobs. Og der er altså egentlig, så selvfølgelig specielt telemarketing, som vi også nævner i bogen, det er jo job number 1 her i Spanien for os skandinaver hernede at få. Fordi hvis vi ikke kan sproget, så er det selvfølgelig sværere at komme ind på de lokale jobs. Ja. Men og der er også der er selvfølgelig kommet arbejdsløshed. flere, og det er der også. Ja. Men der er så kommet flere jobs til, siden vi startede. Det er jo ikke kun telemarketing med mødebooking og salg nu. Det er jo også inbound jobs, hvor du faktisk sidder med kundeservice og besvarer mails og alle de andre ting. Så der er muligheder, hvis man... Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det har virkelig udviklet sig meget. Ja, det har det. Ja. Men det er kontorjobs primært. Ja, men det er rigtigt. Altså, men, og så vil jeg så sige, at de her virksomheder fra Solkysten, som har været i en eller anden dansk tv-udsendelse, fordi de har løjet og sådan noget, efterhånden synes jeg faktisk, at de bliver stille og roligt lukket ned. Fordi der er også kommet så meget fokus på det. Så der ligger virkelig nogle gode virksomheder, hvor det er trygt og godt at gå på arbejde, kan man sige. Ikke? Men det er rigtigt, altså det er kontorjobs. Det er det. Primært, Ja, primært, ja. Til gengæld, så er der jo en mulighed for at avancere, hvis man har lyst til det, kan man sige, fordi altså teamledere, mellemledere, managers og sådan noget, de bliver jo plukket ud af de mennesker, som så er på kontorerne, ikke også? Og så kommer lønnen jo lidt med, ikke? Jo. Ja. Men man skal i hvert fald op i nærheden af de 2500, for at det bliver sjovt, fordi ellers er det sgu ikke særlig sjovt. Nej, så er det i hvert fald bedre at have en kontrakt i stedet, hvis man har 1.700-1.800 euro på en kontrakt, så er man okay stillet. Men og nu har jeg jo så hele tiden haft mit network marketing ved siden af, og det er selvfølgelig også ups and downs, men det kan man jo lige så godt arbejde med derfra, som man kan arbejde med det fra Danmark, eller sådan, fordi det er jo rigtig meget online. Ja, og nu ved jeg jo så, at du er sprunget ud med noget helt nyt, og det synes jeg jo, vi skal høre om. Ja, det fortæller jo igen det der med, at der er noget pause, så er det sgu det, jeg gør. Ikke? Ja, det er jo klart, at man har jo mulighed for hernede nogle gange lige at trække stikket og mærke efter, okay, hvad skal man, hvad vil man? Nogle gange er det angstprovokerende ikke at vide, hvad man skal, og ikke at vide, hvad man har, og andre gange gør det noget godt, du ved, og jeg som du siger, nu er jeg sprunget ud med noget nyt. Slutningen af sidste år fik jeg en idé om, at jeg tænkte, jeg kunne godt tænke mig at prøve at sælge noget second hand, fordi jeg så et marked for det hernede, var rimelig stort med, og i forhold til at kunne købe det hjem af nogle gode brands, og så kunne videreformidle dem til primært danske kunder, fordi at de jo så ville kunne spare ekstra, fordi jeg jo kunne få det billigere hernede allerede. Ja. Så der har jeg åbnet en stille og roligt nu her med en Facebook-side og en Instagram-side, som jeg kalder Second Love by T. Og det er second hand, og der er også nye varer indimellem, og det er primært mærkevarer-brands, som jeg så prøver den måde at sælge ved de her sider her. Jeg synes, så der det er vildt spændende. Ja. Og det er jo netop det der med at se, jeg elsker jo det her med at se muligheder og sige, jamen hvad kan jeg selv stable på benene? Altså hvis man ligesom er færdig med det der, det må vi nok erkende, der tror jeg godt, jeg kan sige på begges vegne, vi er færdige med det der med at møde ind klokken 8-9 stykker og sidde med en telefon i øret til klokken den er 5-6 stykker.
Ja. Når der bliver sagt, at en spanier ikke arbejder, så er det simpelthen den største løgn. Fordi Ja. er der nogen, der arbejder, så er det spanier. Og vi havde virkelig lange arbejdsdage på Info Nordic. Det havde vi. Altså, vi havde det også sjovt indimellem, det er slet ikke det. Men man bliver træt i hovedet, ikke? Altså, Ja, og det, plus, det var ikke derfor, vi kom herned. Vi ville jo gerne Nej. have mere frihed, kan man sige. Så det var jo ikke det, at man gad at sidde på kontor fra 9 til 17 hver dag, vel? Nej. Altså, nej, lige præcis. Og vi har også virkelig været ude og opleve meget. Det må man Ja. så sige. Ja. det må jeg sige. Hold da op, vi har kørt Spanien-søen. Ja. Men i forhold til det her med denne her Second Love by Tea, så er det fordi, du har fundet nogle kanaler at købe på, og så sælger og prøver at bygge et marked op i Danmark, ikke? Ja, jo. Og det er den fase, jeg er i gang med nu. Og det kræver noget tid at få bygget en følgeskare op og nogle købere, kan man sige. Så der skal arbejdes lidt der med ligesom at få budskabet ud og bygge tilliden op. Og fordi der er jo også så meget scam på de her kanaler, specielt Facebook. Så man forstår jo også godt, at folk er skeptiske. Er det nu kvalitetsvarer? Er det originale varer, du ved? Og får de der svar, hvis det er købt og alt det her? Så der skal jeg virkelig lige... det kræver lidt arbejde fra min side at få det. Men igen, jeg er nødt til at prøve det af. Det var en tanke, jeg fik, og jeg elsker jo i forhold til det med at shoppe og alt, og alle de her mærkevarer. Så plus det var noget, vi gør hjemmefra, som når der var tid indimellem, så derfor var det bare oplagt at prøve det af. Og så må tiden vise, om det så kan bære. Om det kan bære, ja. Det er så det. Men det er rigtigt, der er meget scam. Det er der simpelthen. Ja. Men for mig må jeg sige, at Spanien giver jo muligheden for at prøve noget nyt af. Og selvom vi siger, at alting er blevet dyrere, så kan jeg virkelig mærke en forskel på, om jeg skal leve en måned i Spanien, eller nu har jeg jo været rigtig meget i Danmark. Det skal jeg måske ikke sidde og sige på åben skærm. Men det har jeg så været. Og det har været familiære årsager, ikke? Men jeg kan jo virkelig mærke forskel. Altså, er tingene steget i Spanien, så er de jo steget vanvittigt i Danmark, synes jeg, ikke? Altså, men du har så også en spanske løn med, kan man sige, til Danmark, så det gør det jo ikke bedre. Nej, det gør det simpelthen ikke. Nej. Ja. Nå, jamen super fedt. Nå, men en lille smule tilbage til bogen, som vi jo har skrevet og har solgt af, og vi sælger jo rigtig gerne flere, og hvis jeg lige skulle lave noget lidt mere reklame for den, så står der jo noget, der står jo altså mange oplysninger omkring, hvordan melder man sig ind i samfundet, hvad er det for nogle links, man skal bruge, hvordan får man en bank, hvordan får man NIE-nummer, hvad skal man være opmærksom på, man skal ikke betale for en lejlighed, før man har nøglerne i hånden. Der er mange ting i det. Men den er jo tilgængelig, man kan købe den på nettet. Jeg tror faktisk, at det hvad tager vi? 160-70 kroner for en fysisk bog, og 90 for en e-bog, tror jeg. En e-bog, ja. Og ellers så kan man jo bare prikke til mig i hvert fald, så skal jeg hurtigt hjælpe med at købe den. Præcis. Og ellers så har vi som sagt også skrevet om det her med tilvalg og fravalg og alle de her ting, som man selvfølgelig har siddet og funderet over efterfølgende, som man er blevet klogere på, efter man er flyttet, og hvad man har været til, og i forhold til, at man flytter og videre drømme, og hvor skal vi videre hen nu, du ved. Og der er mange ting at læse i bogen. Og det er jo interessant også. Der er jo næsten til en tirsdag aften mere, men jeg ved jo, at du i hvert fald skal videre, og jeg skal det også lidt, men jeg slipper ikke min base i Spanien. Altså, den er jeg meget, meget glad ved. Men det er sgu for koldt om vinteren, ikke? Det begynder at blive for koldt. Ja, det gør det. Og klimaet har jo også ændret sig, ikke? Det har det. Ja, og der skal man måske lige nævne, at flytter man til Spanien om vinteren, så husk uldsokkerne og uldtrøjen, fordi husene er eddermuk med kolde, ikke? Altså... De er ikke isoleret som i Danmark. Nej. Det er et eventyr, som jeg til enhver tid vil anbefale, at man gør det. Har du tænkt tanken, så se at komme afsted. Men det er også et eventyr, hvor man skal kunne trykke på pytknappen og sige, om der lærte jeg noget. Fordi det er ikke som at bo i lille trygge Danmark. Altså, det er det bare ikke. Nej. Nå, jamen... det var jo super hyggeligt. Har vi nogle guldkorn, vi lige kan servere med på vejen til den, der sidder hjemme i sofaen og drømmer om at flytte ud i verden?
Ja, det er at stoppe med at drømme, begynde at leve. Ja, ja, det var faktisk rigtig, rigtig godt. Det har du Ja. fuldstændig ret i. Ja, det er Altså, hvis det. man ønsker mere, hvis man er en familie, ønsker man mere tid til familien, ønsker man at komme ud og opleve noget mere, noget bedre vejr. Altså, igen, gå ind og vurdere, hvad er pros and cons, og ellers så bare springe ud i det, trække et år ud, prøve det af, og så kan Ja. man jo altid vende retur, hvis det ikke er det, man troede, det var. Men at bare sidde og drømme, og så sidde om 10 år og tænke, hvorfor gjorde jeg ikke det, fordi jeg ikke lige turde. Altså, som vi har fået at vide så mange gange, hvis du var 10% modigere, hvad ville du så gøre? Ja, lige præcis. Den er rigtig, rigtig god at have med. Ja, Og det er så må den, jeg så men- sige, at der er sørme mange modige børnefamilier. For hold da op, hvor der kommer mange børnefamilier til Spanien. Mhm. Og der er jo også børnefamilier, der rejser ud i resten af verden. Så det bliver jo også, altså det er mere tilgængeligt nu. Men jeg er helt enig. Har du tænkt tanken, så gør det. Og lige præcis den der, hvis du nu var 10% modigere, hvad ville du så gøre? Ikke? Hvad vil du så gøre præcis? Ja. Og man kan sige, at Spanien er stadigvæk i Europa, så det er jo ikke fordi, at man er ude for alle, altså helt ude for comfortzonen, hvad man er vant til. Det er jo meget, det minder om hinanden. Det er jo bare nogle ting, du får her, som du ikke har adgang til i Danmark. Ja. Som jo så gør, at det er bedre. Og jeg havde faktisk lige snakket med min mor i dag, som jeg så havde fået at vide af nu siger jeg klaverant, det er jo ikke alle, der tror på det, men som havde sagt, at hun kunne se, at jeg var glad. Jeg kommer i hvert fald hjem de næste 6 år. Og min mor, hun så var jo grine. Nej, det gør hun nok ikke. Og jeg siger til min mor, men det er jo også underligt, at man egentlig føler, at man har base og hjemme i Spanien. Altså jeg føler mig hjemme her, og jeg føler mig ikke hjemme, når jeg er i Danmark og besøger. Det er ikke, fordi jeg har haft det dårligt i Danmark overhovedet ikke. Men det er bare nogle steder, som bare får en til at føle, at man er mere grounded, at man er mere glad. Og hvis man ikke har prøvet det, ikke har været ude, så finder man jo heller aldrig ud af det, kan man sige. Om der er andre steder derude, der gør, at man får det bedre. Præcis. Og jeg er helt enig, og hver gang jeg lander i Malaga, så tænker jeg, yes mand, så vandt jeg 10 år igen. Altså jeg føler bare, at jeg bliver yngre, når jeg lander i Malaga. Og jeg nu, folk trækker lidt på smilebåndet, når jeg siger, at jeg har lært at være i Danmark igen. Men der sker noget, altså tempoet er anderledes, og jeg bliver hurtigere, lidt småstresset, jeg skal noget hele tiden, og sådan. Og det skal jeg jo lære at sige til og fra på, og det er jeg blevet meget, meget bedre til, vil jeg sige. Ja. Det er virkelig 2 forskellige samfund, men de hvad hedder sådan noget, de supplerer hinanden rigtig godt. Det synes jeg. Ja. Absolut. Begge samfund kan noget. Det er bare, hvad man er til. Ja, men det er rigtigt. Ja. Helt sikkert, ja. Nå, det var super spændende og dejligt, at du turde gå med her. Jeg var lidt nervøs. Ja, men vi er her jo stadig. Det gør jo ikke så. Nej. Men vi sælger rigtig gerne bogen. Og i forhold til at besvare spørgsmål, så vil jeg så sige, læs bogen først, og så svarer vi rigtig gerne på spørgsmål. For der er mange, der gerne vil vide en hel masse, og desværre ikke rigtig kommer afsted. Det synes jeg er jo let måsen at komme afsted. Og så med de her ord, så vil jeg egentlig vende tilbage til Ejner, som har lidt mere på programmet, tror jeg nok. Er det ikke rigtigt, Ejner? Det kommer an på, hvad du mener med det. Men vi har lige lidt, inden vi slutter helt af. Ja, det har vi også, ja. Lykkehjulet, der er ikke nogen, der har været inde og spørge eller kommentere noget i dag, men man kan komme med på Lykkehjulet, og så kan man vinde en time sammen med Dorte, en session hos Dorte, hvis man er den heldige vinder. Men det kræver, at man deltager, og man har skrevet et eller andet i chatten, eller stillet et spørgsmål. Så kan man komme på hjulet, og så blive udtrykket som vinder. Og det foregår simpelthen, som det er vist her. Så der er ikke så meget andet at sige end bare prøv. Og så bliver du også klappet af. Det er også en fordel. Så det var det med Lykkehjulet. Ja, og det var aftens live, og tak Tanja for at være med. Super godt. Tak fordi jeg måtte. Altid, og nu håber vi, at flere bliver inspireret, og vi er klar til at sælge nogle flere bøger. Absolut.
Og hvad siger du, Ejner? Jeg siger bare, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, det ser ikke sådan ud, så er vi ved at være færdige for i aften. Vi håber, I har fået noget ud af det, og som sædvanligt, så fortæller jeg lige, at vi bruger her det program, der hedder iCam, til at lave det her med. Og det kan du, som du kan se her, styre som en mand, i hvert fald hvis du ikke er flere, end vi er i dag, så er det ikke det store problem. Jeg siger tak for i aften, og på gensyn, og så er det tid til at wrap op her, og så er det ved at finde danseskoene frem, og så siger vi på gensyn næste tirsdag. A morning program like no other, filled with energy and fun. From the piano to the stage, he's always ready to make a twist. Good Morning House is the place to be when the day has just begun.